Hej, og velkommen til. Hej gutter. Hej. Hvad med mig? Du er også en af gutterne, hvad fanden? Siger han pige? Ja, men altså på min kanal, der hedder pigerne også gutter, sådan det. Jeg sidder med DG, som kan se, der har været død en gang. Det er det, der står ud for hans navn, der står et lille et-tal. Vi har en det, han trådte på min mark. Det var ikke sikkert. Han trådte på min mark. Ja. Skal ikke træde på din mark. Vi skulle lige teste. Så kom jeg lige flytte med diamantsværet. vi har jo lavet helt om på GH nu. Før var det jo med mods og alt muligt. Hvad lå til grund for, at vi kører Vanilla Hikex? Men der var simpelthen ikke grundlag for maskiner i moddet. Så nu har vi det kan Philip selvfølgelig ikke holde det bliver lidt sværere, og der er ligesom er maskineårsager, du ved. Ja. Nu kan man lave supersmelter igen. Fedt. Det bliver sgu fornemt. Det bliver sgu fornemt. Altså, Brian, I er jo nødt pis langt. Hvad så? Brian. Ja, ja, ja. Det er den nye blok. Hvad kan den? Den kan detekte alt. Og så giver den output. Prøv at se. Ja. Hvis du sætter noget her foran, ikke? Hvad kan man bruge det til? Hvis der vokser en sugarcane, så registrerer den det. No. Hvis der går et får, så registrerer den det. Hvis der sker et eller andet foran den her, så registrerer den det. Kan man sætte den til sådan og automatisk... altså hvis nu der kommer et får forbi, vil man så kunne automatisk klippe det på en eller anden måde? Det ved jeg faktisk ikke, det burde man nok kunne. Det kunne være sygt, hvis man kunne det. I princippet burde man jo sagt. Gøre det med dispenser og sådan nogle... at de hedder... Saxe. Ja. Det skal testes på et tidspunkt. Vil det virke med en dispenser, han siger? Nej, det ved jeg ikke. Nå, men det er i hvert fald et gængshus, vi har... Altså, planen er jo, at vi har rykket ind i den her dal. Imellem en masse klipper, som vi kan... Hvem fanden er det, der har den der kæmpe glasdims der? Det er mig. Det er mig. Det er der, hvor elevatoren skal gå op til. Og så skal jeg lave luftballoner rundt om og sådan noget. Selvfølgelig. Jamen, ja. Og du kan kalde mig gut inden. Du er en af gutterne, sådan der. Og han er på DG, og han er vildt bygge, eller... Og det er jo det værste ved at spille noget som helst med DG. Det er jo, han skal altid fucking outshine alt. Sig mig, jeg er god til en bygge i Minecraft. Skulle du ikke lige... okay, det var meget voldsomt. Det sidder man med handicap. Holy shit, mand. Du har ikke engang bukser på, mand. For helvede, mand. Det var gæks, jeg gjorde ingenting. Nej. Så. Jeg synes lige, vi skal teste den der death card. Er der nogen, der gider putte noget vand lige ned under mig her? Jeg kan ikke lige kunne nå herfra. Fordi jeg løber min vej, mens I laver... Nej, det gør jeg ikke. Det er nat. Det gør jeg ikke. Okay, men det her var mit hus, og der er så altså blevet anlagt en farm her, hvor jeg skal gå. Ja, ja, det er fedt. Nej, Brian, vi laver da bare en sti herfra. Nej, det skal du ikke. Herfra og så op. Det her, det kan du fjerne. Det kan fjernes, det her. Der er et sad name. Nå, så herinde, der skal jeg så have bygget mig noget husværk og sådan noget pis. Og det skal nok blive spændende. Og jeg regner med at gøre det, at jeg tager herinde og optager en gang imellem, og så klipper jeg en helvedes masse video fra, hvor så folk ikke kan se alt det kedelige, hvor jeg miner og retter mig i røven, og så bare laver noget, hvor jeg bygger. Det er ikke meget hyggeligt. Det tror jeg, det er en god måde at gøre det på. Endelig får jeg lidt grief ned her. Det tror jeg også. Det tror jeg. Det tror jeg umiddelbart er den måde, jeg kommer til at gøre det på. Og så må vi jo håbe, at det er noget, folk gider at se. Ellers bliver jeg ked af det. Og så kommer Maja efter jer. Er det også rigtig Maja? Ja, jeg kommer efter dig. Jeg har hans back. Sådan. Så for sagde nu kan jeg ikke sgu i gang. Sådan. Jeg kan ikke lige holde til det her. Jamen, det er sgu da også meget normalt, Maja. Jamen, altså, er det ikke bare standard? Altså, kan I se herover ved lyset? Her. Kan I se herover? Kom nu herned og byg herned i stedet for mig. Jamen, jeg er ikke gang med at komme ned i går. Det er bare, det er hvor bare... er det, du er henne? Oh, her på væggen. Okay. Hvem fortæller hende, at der er mange vægge? Jeg ved ikke, hvor Philip, jeg kan se trappen. Du ved ikke lige, hvis du går hen til Danish dør, eller Danish indgang. Ja. Og så kigger til venstre. Og så op. Nå, hun står deroppe. Der er du. Jeg kommer ind og sætter vand. Jeg kan ikke komme ned. Hvorfor? Jeg skal lige redde dig. Er du klar til at springe ud? Nej. Hvor fanden er du henne? Griber du mig? Nej, fordi så dør jeg sgu da. Nej, jeg kan sgu da smide vand ud til dig. Nå, okay. Så er klar. Jeg smider vand. Jeg ved ikke, om det går lige der, fordi det, jeg rammer træet. Nej, nu fælder jeg lige noget træ her. Sådan. Go! Yeah, den der rammer bare slet ikke der, hvor jeg skal. Okay, hvis du nu gør sådan der, så rammer den meget yes, mere. Yes, jeg kom. Åh, tak. Du redde bare. Upsi, de jo lige ved at fuck Benny's farm op. Heldig, jeg gjorde det. Det vil jeg ikke sige til nogen. Nej, det er jo ikke noget, der så. Det er lige meget. Der er ikke noget video, hvis jeg skal noget på det alligevel. Nej. Ja, det er fint.
Så det bliver det nye her. Og der skal vi så bo i de her bjerge. Altså bortset fra mig selvfølgelig, som skal være speciel. Se mig, vanvittig prinsesse. Jeg skal bo oven på bjerget. Hey, pas lige på, jeg har så svært. Jeg lige til du joiner samtalen, Brian, har vi jollet og drillet med det der. Er det rigtigt? Ja, jeg skal bo her helt alene. Fedt, jeg er med på det. Ja, det er godt. Det må også være rart at være speciel på den måde. Ja. Nej, men jeg vil bygge en elevator op. Ja. Fordi derop, det så bor man jo ikke deroppe, når man har en elevator. Nej, men det er fordi, jeg har sagt, at jeg ikke bor deroppe. Det var fordi, jeg ikke har bygget noget deroppe. Det er fordi, jeg vil gerne med at bygge sådan et, du ved ikke, sådan et yogasted. Det er stadig nat, mand. Et yogasted. Ja. Oh, men. Maja, har du husket din termin, så vi skal katte? Jeg gør, jeg bliver sgu træt. Jeg bliver træt i hjernen. Ja. Det er fordi, jamen, der kommer til, at der er sådan en flot træ deroppe, der kommer til at brede sig ud, og så er der er sådan en hyggelig ting. Det er meget specielt at høre på. Jeg har en fornemmelse af, at det deroppe, det bliver Majas kattefarm. Ja, jeg er lidt sådan et sted for den mærkelige kattedame, der hvor hun bare kan sidde. Skøre kattekæling. Ja. Jamen, er der nogen af jer, der har fundet noget mørkt træ? Det kan du nej. Så skal jeg, sådan begive, jeg skal til at begive mig ud for at finde det, simpelthen. Satan. Du kan ikke bruge oaken? Nej, jeg vil gerne have noget dark oak eller spruce. Og det har vi ikke set. Nej, det her det ligner altså også bare birketræer og egetræer ud over det hele. Ja. Måske også en dum at gøre. Nej, hvor er det hyggeligt, skat. Nej, jeg er jo MLG. Au, okay. Au. Ja, det er også lidt uheldigt. Oh shit, der er mange skeletter. Ja, du skal nok ikke gå ud, når det er mørkt, hva'? Jamen, det er jeg. Og der er en creeper. Ja, det er. Ja, det er fedt det her. Må man godt slå i spawn og sådan noget? Nej. Ej, så er der kraftede med. Ej, men det der. Ja, så er der bare plains herovre også. Med de der klamme orange træer. Jeg hader dem. Ej, hader du barbecue træerne? Ja, jeg er sgu ikke så stor tilhænger af svinene. Det kan være, jeg bare skal bruge nogle birketræer i stedet for så. Ja, fedt. Min økse er ved at dø. Jeg er ikke god til det her med at planlægge. Det skal nok gå, Brian. Prøv at have dig sammen med os andre, ikke? Vi er alle sammen, vi elsker dig. Vi kan bruge hinanden, ikke? Det kan godt være, du bliver nødt til at rykke din dør, fordi det her, det er endte ikke lige, hvor jeg havde tænkt mig, det skulle ende. Ja, det ej, det var synd. De bare lader ham til at flytte alt muligt efter, at I har taget hans område. Hvad? Var det, sagde du ikke lige, at der var noget, som der var blevet taget, der var lavet en markedsted for, hvor du skulle have bygget? Det var min dør. Jeg tror bare, det er i måden at komme hen til min dør på. Gik sådan, brugte sig lidt over. Hey, der er sgu da dark oak derinde. Husk at tage nogle saplings med tilbage. Det kan jeg sætte med lov dig for. Hvis det er rigtigt, hvad jeg synes, jeg skal spotte ude i horisonten, der kan jeg lov dig for, at jeg tager saplings med. Er der ikke pænt meget monster derude i det mørke der? Nej, det er ikke så galt. Så skal jeg da lige ud og finde noget ko, tror jeg. Altså, der er lige lidt creeperfest lige her, hvor jeg er lige nu, godt nok. Men, det er jo bare spring, ja, så springer de hinanden, og så dør de. Jeg bruger dem som en bombe. Jeg bruger dem sådan, så jeg samler creeperen hen mod nogle zombier, og så springer creeperen eller zombierne i luften. Ej, det er mægtigt. Jeg skal bare lige flække den der creeper der. Ja tak. Læg dig. Luder. Mr. Brian. Mr. Brian, that's me. We're running around in the dirty forest. Ja, der er kraftet med dark oak her. Første sapling. Nice. Hvordan er det nu? Kan de vokse med én sapling, eller skal det være fire? Det skal være fire, ikke? Det skal være fire, ja. Og der skal være plads alle vegne, mand. Ja. Det kunne være, det kunne jo være en ting, vi kunne udnytte den der elevator til op på toppen. At lave, hvad hedder det, lave en træfarm deroppe med alle træsorterne. Ja, helt sikkert. Det er ikke meget fedt. For så er der i hvert fald plads. Meget god dag. Så kan vi bare fjerne Majas hus, jo. Ja, lige præcis. Vi skal bare bruge noget. Nej, det er et træ. Det er lavet noget træ i huset. Væk med katterfarmen. Så fælder vi den. Det er fantastisk. Hvis vi laver noget jern, så kan vi lave en minecart-elevator. Den er bare lidt smådyr. Den er god. Ja. Yeah. Og altså, det kunne da være super cool, men hvad med den der plade der? Minecart, der bare kørte helt vejen op. Nej. Holy shit, det kunne da være lækkert. Men ikke sagde primitivt. Ikke primitivt. Vi skal lave sådan en, hvor man holder højreklik nede, og så går man ind i minecarten over sig hele tiden, så kan der være op i sky level limit på 3 sekunder. Bare, men er det ikke den der, den du snakkede om, at den kunne noget specielt, det er sådan en plade, der kører sig op? Er det den? Nej.
Hvad? Nå. Men det er i hvert fald en mulighed. Det kan da være meget sjovt. Altså, de er jo de er lidt dyre, ikke? Men hvordan fanden er det også, man placerer dem? Jeg har aldrig fattet de der ting, hvordan man laver det. Yeah. Fucking nederen. Man sætter en jordblok, og så sætter man en skinne. Og under jordblokken, der sætter man en stige. Ja. Og så fjerner man jordblokken med skinnen og minecarten ovenpå, og så falder minecarten ned på stigen, og så ligger den der. Ja, det er fandme tit. Ej, det tager bare lang tid. Det er old school, det der. Det er rigtigt. Nej, jamen, det er den bedste måde at gøre det på. Det er den hurtigste elevator, du får lavet. Nå, men var det ikke noget med, at du snakkede om, der var kommet det nye i Minecraft? Så derfor så kunne du gøre det der med, hvor den transporterede dig hurtigere. Piston translocation, det duer ikke mere. Det kan det ikke mere. Nej, vel slet ikke på en server, tænker jeg. Slet ikke på server, som Brian tænker. Nå, men nu tænkte du stadig lige før. Lige inden... Ja, nej. Nej, det er jo den der... receiver. Hvad fanden hedder den? Den nye blok der. Observer. Ja, observeren, ja. Ja, det er for den. Den kan jo ikke noget med elevator at gøre, for sat. Kan den ikke lave noget elevator, hvis den kører op og ned? Altså, i teorien kunne den jo gøre det, at når den ser den ene piston skub, at den så skubber den næste piston afsted også. Ja, lige præcis. Det kunne måske fungere. Men var det ikke noget med, at sagde du ikke lige, at piste ikke virkede så godt på tøvet? Jo, men det er på grund af det der, på grund af laggen og så videre, og den smule delay, der vil være. Men, ja, lige så kan det godt fucke op. Hvis man sætter en smule delay på med en, hvad hedder det, en repeater, måske? Ja, det er værd at eksperimentere med. Nu skal jeg bare lade masser af tjern. Så var det, jeg sagde, dumt, eller var det nej, faktisk okay? Det var ikke dumt. Det var faktisk for første gang helt i orden. Problemet er bare, at det er envejs. Okay. Ja. Jeg synes bare, det er sikkert, fordi det er det helt vildt meget der kan, indtil... Der kan vi jo lave et vandhul, man kan hoppe i, ikke? Så man kommer i hullet. Nå ja, vandhulsen ikke hele vejen ned, Brian. Det er så er det vandhul undervejs. Så er vi tilbage. Det kan vi lave sådan en små hule. Nej, det er for sent. Du kan ikke lade den nu. Skat, lad være. Hold op, skat. Lad være. Lad være med, at du driller, skat. Du driller igen. Stop. Man kan lave nogle små hules. Jeg har fundet ud af, at hun kun gør det der for at drille. Gør hun det? Det er ikke engang, hvis hun mener det. Hun driller bare. Er det rigtigt? Stop med ham op. Oh shit, fucking creeper. Okay, jeg har så ikke lyde på i Minecraft. Kan jeg ligesom fornemme det her? Fed. Ja. Jeg kunne ikke høre den der creeper springe i luften lige før. Nå, den kunne jeg så mærke, den der springe i luften der. Yes. Mr. Brian Bombastic. Ja. Yeah. Det skal vi gøre noget. Har du set nogle køer derovre, du er, Brian? Nej, overhovedet ikke. Rimelig negativt. Ja, det må man sige. Men jeg har masser af skeletter. Så det er fedt. Oh shit. Hvor fanden var det, jeg kom ned henne her? Var det der? Var det sted, ja. Okay, bjergene ligger... Jeg kan stadig se bjergene i horisonten. Det er skide godt. Så skulle jeg kunne finde hjem. Det der er kun det ene bjerg. Ja, det er præcis. Vi skulle sådan have det eneste bjerg i miles omkreds, og så er det nemt at finde hjem. Fuck! Lige præcis. Så installerer vi et eller andet dommedagsmod, der langsomt fylder verden op med lava. Det kunne faktisk være sjovt nok at lave sådan et eller andet. Altså, og det er irriterende, men sjovt. Man skal nu også samle ressourcer ind, inden hele året bare bliver overhældt i lava. Det kunne faktisk være meget fedt. Nu er jeg i gang med mit evindelige dumme trick, hvor jeg skal sætte crafting tables alle steder. Fordi jeg ikke samler dem op efter mig. Det er ikke så smart. Det er nok nogen, der vil sige. Uf, jeg er sgu farvet vild. Nej, jeg er ikke nok sten. Okay. Jeg skal lige have samlet sten op her, så vi klarer en økse. Og vi skulle lige nogle pickies ind i området herinde. Hvad sagde han lige der? Skal jeg have nogle piggies? Nogle små piggies? Jeg hørte det på en lille andet. Hvad skal du have? Jeg skal bare have nogle pigge ind her, så skal jeg nok... Hold det op. Så nu bukker jeg mig lige, gutter, og så losser I dem bare ind. Fuld gas. Offensive as fuck. Så spytter I bare på dem, drenge, og gør klar. Okay. Slap af. Brian, det er børn, der ser den video. Ja. De skal også lære dig noget, der hedder homoseksualitet og platonisk kærlighed mellem mænd. Og det er helt okay. Gay party, det er helt fint. Og det må man gerne. Det må man gerne. Man skal bare lige huske, og det bedste sted at lære det er Minecraft. Glory hole kill station. Man skal, altså, det, man må alt det der, man skal bare huske lige at spørge DG om lov og invitere ham med. Så er alt godt. Ja. Jeg kan simpelthen ikke finde hjem, du. Jeg er fandme farvet vildt, du, Brian.
Og shit, sådan. Det skulle aldrig sket for mig før. Håber sgu ikke, du har glemt din task. Hattas. Okay, slap af. Hvor var det, jeg kom op den der? Jeg har parkeret i crafting table et eller andet sted heroppe. Der var det. Sådan der. Ej, det er løgn. Er du faret helt vildt, eller hvad sker der? Jeg ved det ikke. Altså, jeg ved ikke, hvor vildt jeg er faret, men jeg er i hvert fald ikke... Jeg kan i hvert fald ikke genkende noget som helst omkring mig. Jeg ved ikke... Bare løb hen mod et bjerg. Bare tag et tilfældigt bare løb. Skal du have nogle koordinater? Ah, nej, jeg er klar den. Jeg prøver, ikke? Fem år. Rolig. Men alligevel spurgte du omkring... Det er Kong Gex for helvede. Ja. It is me. Og jeg er faktisk rigtig glad for, at I gider være med til det her, gutter. Fordi at den her video kommer til at lette min Twitch-chat sådan helt ekstremt meget. Fordi folk de spørger altid, sådan, hvem jeg snakker med af danske YouTubere og så videre. Og så stiller de altid spørgsmål ind til forskellige YouTubere og så videre. Kender du ham her? Er du gode venner med ham her? Hvad synes du om ham her? Du lige krydse nogle gutter af listen. Dum der. Så kan vi se. Dem snakker han i hvert fald med. Godt, videre til næste punkt. Og så, godt lavet. Okay, der er så også kun like 200.000 danske YouTubere efterhånden. Det er fucking sindssygt. Kæft, der er sket meget her de sidste par år. Jeg er faktisk gerne lidt ked af, at man ikke er så unik mere, som man engang var, der er kommet så mange nye. Ja, og de nye, de har fucking styr på deres ting. Altså, fra første video, de uploader, der er der altså bare mega lækker kvalitet. Det bliver kraftigt med lidt misundelig. Det er jeg skulle ønske, jeg havde haft engang. Det er dyrt at følge med i vores dage, hvis man skal starte. Det er fordi, vi er pionerer. Ja, men du ved, man kan sgu ikke bare betale regninger med titlen pioner. Jeg har prøvet, jeg gik ned til elselskabet og sagde, jamen jeg er jo pioner på YouTube for helvede. Så jamen du skal da alligevel betale en drømregning. Satans. Pis. Bare så siger du veteran. Ja, det har jeg også prøvet, så siger du får ikke nogen rabat. Nå, videre. Jeg har sådan en veteran badge for YouTube. Kan jeg godt få lov til jer? Nej, det er der sgu ikke noget der hedder. Der kan man sgu ikke komme ind. Kan du bare lave et eller andet dumt? Hvad er en ny kanal? Sådan en rigtig dum kanal, hvor du bare laver sådan dumme ting hele tiden og ikke siger noget? Det ved jeg ikke. Så skal man da være sådan en særlig form for mongol, skal man ikke, hvis man gør det? Jo, men man skal være ret mongol for at kunne virke. Eventuelt bare have den samme trøje på altid og grim slik her og sådan noget. Ja, bare. Ja, nu skal man være dum, så. Ah, okay. Oh, fucking roast party har jeg to nu. Det er blodbad, det der. Ja, der er snart serveret, så er der sgu helt stik gikse-dreng. Når jeg overhælder jer begge to, så det bliver... Det gør du lynhurtigt, det er der ingen tvivl om. Jeg spurgte dig, det har jeg altid gjort, gikse. Jeg har gjort lige fra starten, om det er dansk eller hvad fanden det så er. Så har jeg altid spurgt dig en kæmpe fremtid på YouTube. Tak. Og bare se dig i dag, sidder du jo og er flot. Jeg har Lego-biler lige der. det er det der gør det flot, skat. Det er det altså. That's what makes you beautiful, girl. Det var eddermame random, det der, mand. Jeg har Lego-biler her. Det er fordi, han er så stolt af dem, så giv ham det nu bare, altså. Jeg så faktisk den der, du byggede den der kæmpe ind med det der super suspension-system og sådan noget. En fucking lang video. Sådan en lastbil eller noget. Ja. Og så faktisk hele lortet af den. Gjorde den det? Ja, jeg gjorde så. Jeg synes faktisk, det var ret spændende. Jeg godt lide sådan nogle videoer der. Jeg ved ikke, hvad fanden det er. Men jeg synes det er meget hyggeligt. Det er hyggeligt her i baggrunden. Så var jeg sødt at sige det, Brian. Jamen, det mener jeg sgu. Det var fordi, du ved, det er fedt at samle, og det er fedt at have, men så føler du også bare fylder bag. Ja, lige præcis. Undtager jeg simpelthen for børn. Så for børn, så får de glæde af det, ikke? Børn skal sgu ikke have lov til at lege med sådan noget der. Jeg samlede det der nether, Lego nether, Minecraft Lego der, samlede sådan en hel nether ting. Det står bare til pynt inde på værelset. Hvis de rører ved det, så ved de godt, så får de sgu med el-halsbåndet. Okay, far, undskyld. Du skal ikke bare fars Lego-klasse, mand. Ja, far, der har samlet den. Syg hoved, eller hvad? Det er skøge, mand. Hvad er det, mand? Storm, og det er faktisk utroligt, at Storm på 2,5, han har bare fattet den der stødhalsbånd. Jeg kan ikke finde noget at snakke. Det har han bare forstået lige med det samme. Det var bare lige et hul. Det er også efter den der majs-episode. Ja, nej, skal vi have den op, eller hvad? Har I aldrig hørt den?
Nej, men prøv at høre. Okay. Der sker det, at jeg har ungerne på besøg, ikke? De skal være her i den her weekend. Jeg spørger dem, hvad vi gerne har spist til aftensmad. Der bliver meldt tilbage. Fader kaptajn, vi vil gerne udbede os den udsøgte ret, spaghetti med kødsovs. Jeg siger, det er i orden, skipper 1 og 2. Jeg sørger lige for at sætte gang i potterne. Nå, jeg går i gang med at lave... Eller jeg ved det. Hvad for noget? Så skal jeg holde kæft, skat, ikke? Nej, jeg går i gang med at lave spaghetti med kødsovs. Og laver det, som jeg altid har lavet det, og som ungerne altid har foretrukket, jeg lavede det. Og putter de ingredienser i, som jeg altid har puttet i. Vi snakker selvfølgelig noget kød, og vi snakker noget hakket tomat, og vi snakker selvfølgelig også nogle majs. Så går vi i gang med at spise. Der er glade grøntelyde fra alle truende. Og de små svin har det dejligt, og inklusiv faderen. Vi spiser på livet løs, indtil Storm han opdager en majs på sin tallerken. Så bryder fanden løs. Og han starter, hvad jeg vil omtale som sirenen, hvor han skriger højere, end jeg nogensinde har hørt ham skrige før. Altså, og jeg har set ham slå sig selv sådan til blodet, skot og grundigt, hvor han græd rigtig højt, fordi det gjorde virkelig ondt. Men det var intet i forhold til den rædsel, der var i hans øjne, da han så den forpulede majs. Du har snydt ham, Brian. Du har snydt ham. Hvortil at han har lige stået og sagt, smager rigtig godt, far. Og jeg har sagt, det gør det nemlig, Storm, smager bare rigtig dejligt til, at han så nu sagde, det her, det skulle han sat med aldrig nogensinde have sat sine klamme små tænder i, og hvis, hvad fanden jeg bildte mig ind, det var jo det, han udtrykte gennem sit skrig, selvfølgelig. Hvor jeg så går i nu far ond mode og siger, jamen prøv at høre, det er det der eller ingenting, dit lille svin. Og så skriger han og stiller sig ud midt på gulvet og begynder bare at skrige. Han skruer mere og mere op for sit skrig. Og så er jeg nødt til at flytte ham. Jeg er nødt til at tage ham væk. Fordi det, Marie, hun begynder at græde. Fordi hun er sådan helt, far, jeg synes bare, det er lidt synd for ham. Og jeg er sådan, jamen prøv, altså, skat, han er jo nødt til at lære, at der er konsekvenser, hvis man ikke gør sådan og sådan. Man kan ikke bare sætte sig til at skrige. Man får ikke bare sin vilje, hvis man skriger osv. Så lalalala. Onde far. Ja, jeg låste dem ud på toilettet nu. Ja. Det går så ikke længe før Storm, han så siger, kommer ud og så spørger sådan, om ikke han må se biler. Han er blevet helt vild med den der Pixar-film Biler. Og den er også pissegod. Jamen, den er god. Han er helt tosset med den. Og han spørger, om ikke han må se den, så siger, det må du godt, når du har spist din aftensmad. Så går Storm ind, tager en stor mundfuld af spaghetti med kødsovs, og siger, det smager rigtig godt, far. Siger, ja, det gør den nemlig, skat. Med majs? Ja, og så var der ikke nogen problemer lige pludselig, da han fik lov til at se bilen. Det er en lille svin. Han ligner lidt sin far måske, hva'? Ja. Lille. Den havde han sgu regnet ud for længe siden. Har du hovedpine i aften, skat? Ej, det er, hvis jeg har nogen hjemme, så er de sgu altid hovedpine. Det er det mest, fordi jeg ender så slå dem i nøen for at få dem med hjem. Ja. Ja. Yeah. Her er det ham, der har hovedpine. Ja, det gik stadig hovedpine. Erik. Hovedpine og page, hår. Det er ligesom sådan en boyband. Hej, vi er hovedpine og page, hår. Ja, det er det sgu, Brian. Det er det sgu. Det er det nye. Jeg tror, jeg kan ikke finde skide diamant, Brian. For helvede, jeg kan ikke finde pisse diamant hernede i et lortehul her. Fucking undskyld, altså. Jeg er faktisk også nødt til at stoppe videoen, fordi jeg har optaget alt for meget allerede. Og jeg ved jeg ikke rigtig... Jeg har siddet sådan og tænkt, at jeg ved, hvor jeg kan klippe den her. Jeg har ikke rigtig fundet nogen steder, hvor det sådan er oplagt at klippe. Nej, mange. Det siger, vi er så mange, så der er ikke et eneste lufthul, der bliver fyldt ud med ikke ting. Og så er jeg nødt til at klippe nogen fra, og så føler folk sig censureret, og så skal jeg til at... Jamen, så skal vi til det der tvangssex igen, hvor jeg er bare nødt til at sige undskyld på den måde. Og det går bare ondt, når det er Anders. DG-drengen, det er ligesom han, når det er bare virkelig glidt. Dennis? Ja, den er så stor. Hans personlighed. Okay, man. Hvad troede du, jeg mente? Det var bare det. Lille fredag. Han har ferie, så det er okay. Ja, så må du sgu gerne det gerne. Bare give den gaskæber. Det er sgu dejligt. Jeg fandt med diamant.